Hej, jeg hedder Emilia. Jeg er 16 år gammel, og jeg går på Ølgod Efterskole. At være psykisk syg er ikke altid nemt. Jeg kan gå ned ad gaden uden at smile. Folk vil bare tro, at jeg er et helt almindeligt menneske med nogle små vanskeligheder i livet eller en dårlig dag. Men det er indeni det hele sidder. At være på tur med min efterskole er heller ikke altid nemt, selvom de jo faktisk kender mig. Jeg reagerer måske på nogle andre måder, da jeg er et fremmed sted og ikke føler mig tilpas og usikker. Jeg har mine venner, som jeg selvfølgelig holder af. De er der for mig og prøver at hjælpe, men at være psykisk syg er sværere end mange kan takle. De holder afstand, da jeg er svært at være sammen med. Jeg ser, at de forsvinder en efter en. Man kan ikke undgå en facade, når man har det skidt. Jeg kunne græde hvert eneste sekund og have voldsomme tanker, som jeg ikke vil vise nogen. Jeg tager facaden på hver eneste morgen som en maske. Jeg skjuler min sygdom. Jeg føler mig udenfor, da jeg ikke tænker og handler som alle de andre. Jeg føler mig meget alene, selvom jeg godt ved, at de er lige der. Nætterne er som et mareridt. Der er helt stille i rummet, og jeg kan nærmest ikke holde tårerne tilbage. Facaden har svært ved at blive på. Jeg flygter fra min sygdom og vil allerhelst bare gerne væk fra det hele. De dårlige tanker, de dårlige gøremål og mine voldsomme reaktionsmåder. Det hele skal bare forsvinde. Det er ikke kun et par måneder, det her det står på. Det er hele mit liv. Nogle gange så strejfer tanken om selvmord mig. Jeg kunne tage væk fra det hele, forsvinde, gøre mig selv glad ved at tage ind på mit liv, men efterlade min kære med sorg. Jeg er ikke syg, jeg er forstyrret.